Og den korrekte, det er, at man skal holde det i elastikker. Man har spritet sine hænder af før eller efter. Det her, det er en Sundhedsstyrelsens lille brandede håndsprit. Og så tager man på og sætter den på ørerne. Og så kan jeg sådan set gå med det her. Det er et stofmundbind, som kan vaskes igen og igen. Hvis jeg har et par stykker i lommen, så kan jeg komme fint igennem min dag. Jeg kan tage det af, jeg kan folde det sammen, jeg kan putte det ned i en lille plastikpose i min lomme. Og jeg kan tage det på igen, og jeg kan gøre det uden at røre mundbindet. Og jeg kan løfte det, sådan at jeg kan svare dig. Eller hvis nu for eksempel du mundaflæser, så kan du se mig tale, og jeg kan tage et glas vand, og så kan jeg tage det på igen. Og det er klart, det ser elegant ud, når jeg gør det, fordi jeg har 20 års erfaring. Ja, altså det har længe har det jo gældt, at vi skulle have mundbind på i en kollektiv trafik. Det har sådan siden sommer. Og det har også længe været sådan, at hvis man gik ind på en café eller en restaurant, så skulle man have mundbind på, indtil man har sat sig ned på stolen. Hvis man så rejste sig igen for at gå på toilettet, så skulle man tage mundbindet på igen. Og de krav, de gælder stadigvæk, og de er også forlænget året ud. Men det nye er så, at man også skal have mundbind på, for eksempel når man går ned til lægen, når man går ind på sygehuset og andre steder i sundhedsvæsenet, så tager man mundbind på, før man går ind i venteværelset, hos tandlægen for eksempel. Og så gælder det også, at man skal have mundbind på, når man går ind i butikker og kulturinstitutioner, museum for eksempel, og sådan nogle situationer. Så stort set alle lokaler med offentlig adgang, der skal man tænke på at have mundbindet på, når man går ind ad døren. Og så gælder det også på uddannelsesinstitutioner, som for eksempel gymnasium. Og det er så ikke, når man sidder ned på stolen og har timen, men i frikvarterer og så videre, når man bevæger sig rundt. Så det er det. Altså, først og fremmest er der jo de her indgangsmundbind, som er godkendte. Det er det, der hedder CE-mærket mundbind. CE, det er sådan et EU-system for sikkerhedsgodkendelse og kvalitetskontrol. Og når man tager et CE-mærket mundbind som det her, så ved man, at man får 98-99% partikelbeskyttelse. Så det er meget velkontrolleret og høj kvalitet. Når man tager det på, så skal man altid huske at have den farvet ud, og så holde fast i elastikkerne, så ellers på med den. Og sådan en, den kan man gå med op til en 4 timers tid, eller hvis det bliver fugtigt, så skal man skide den væk. Det er derfor, det hedder indgang. Og så vil en anbefaling til en gravid også være i hvert fald over 2 meters afstand, og så tage den på igen, og så bruge det samme. Men ellers så er det jo med engangsmundbind, at man kommer til at bruge en del af dem, et par stykker eller tre i løbet af en dag. Ikke? Og der kan så være en fordel ved at bruge et stofmundbind, som jo kan genanvendes og vaskes. Og det anbefaler vi også. Det er ikke lige så veldokumenteret som et engangsmundbind. Så hvis man fx er en person med sådan en alvorlig sygdom, som gør, at man skal være sikker på, at man får lidt ekstra beskyttelse, så anbefaler vi altid at bruge engangsmundbind. Men fx raske gymnasieelever eller raske gymnasielærer, de kan sagtens bruge engangsmundbind. Det er også det, jeg selv har i lommen, når jeg tager S-toget på arbejde. Og et fordel med engangsmundbind, det er jo, at dem kan man så typisk have bruge en dags tid, så smider man dem til vask. Altså jeg har selv sådan 6-8 stykker, sådan det ligesom hele tiden kører igennem med vasken, og så kan man jo så vælge. Nu er der forskellige farver her, og i dag der havde jeg faktisk taget en på, som jeg tjener til skjorte. Så står der så også Sundhedsstyrelsen på, og så gjorde det reklame for firmaet. Ikke? Så der er mange fordele ved engangsmundbind for de fleste. Jamen så er der visiret. Man kan sige, at der er jo nogen, der simpelthen ikke bryder sig om mundbind. Der er nogen, der får eksem i ansigtet for eksempel, eller allergisk over for nogen. Eller hvis man for eksempel har noget med ører, de ikke kan sætte for den til at sidde fast. Og der er også nogen, der føler, at de bliver kvalt af mundbind, eller har svært at trække ved. Så kan man bruge et visir, som jo så er et stykke plastik, som man sidder op på. Og det skal så dække næse og mund. Der findes også nogle visirer, der kommer nedefra, ligesom sidder på haner og går op. Og det vigtige er så med visirer, at det skal dække både mund og næse. Mm. Og der er altså nogle af de her såkaldte mundvisirer, som nok er lidt for små for nogle mennesker. Kommer land på, hvor stor ens hage og mund og sådan noget er. Mm. Jamen, de skal dække både næse og mund. Mm. Og hvis det kun dækker munden, men ikke næsen, så er det altså ikke godkendt. Så det skal man være. Og så virker det heller ikke, som vi skal. Altså, og det kom vi alle til. Altså i morges, det her tog S-toget, der gik jeg ind ad døren på stationen, og jeg havde ikke lige taget mundbind på. Jeg tror også, det er vigtigt, at vi ligesom har den forståelse, at det er nogle nye vaner, som vi skal have ind. Og nogle af dem kan være det der med at hoste i hånden, det kommer vi også alle sammen til. Mm. Og det skal vi bare acceptere, vi alle sammen er mennesker. Ikke? Så vi skal ikke gå og være politibetjente, men lige sådan en lille høflig, ja. Ordentlig. Ja, fordi de godkendte engangsmundbind, det er tre lag, og de er ligesom dokumenteret og testet. For så vidt angår stofmundbindene, så er der ikke den samme sådan CE-mærkning. Det vi anbefaler, det er tre lag stof, hvor at det skal også være sådan relativt tæt stof, så det skal ikke være alt for løs vævet. Og mange mundbindene, ligesom for eksempel dem jeg står med her, de har ligesom sådan to lag godt bomuldstof, og så indimellem der er der så sådan et polyesterlag, som filtrerer. Der er også nogen, hvor det ligesom er to lag stof, og så kan man ligesom selv putte et tinfilter ind eller sådan. Det er faktisk okay, ja. Altså det, man skal være opmærksom på, når man går ud i stofmundbind, det er, at man har ikke den samme sikkerhed for, altså engangsmundbind, det er 98-99%, ikke?
Og stofmundbenene, nogle af dem er måske lige så høje, nogle af dem er 80%, nogle af dem er måske kun 60%. Så der er lidt mere usikkerhed med dem. Men vi anbefaler stadigvæk stofmundbind, fordi et rigtig godt stofmundbind er altså bedre end ingenting. Og det er det, der er det vigtige pointe her. Sådan har det været i mange år i sundhedsvæsenet. Der ved vi, at de har en vis effekt. Ellers vil man ikke bruge dem i sygehusvæsenet. Og man kan sige, at dem, der er undtaget, det er blandt andet børn under 12. Man skal ligesom, det vigtige er, at man skal selv ligesom kunne tage sit mundbind af og på, særligt hvis man får vejrtrækningsbesvær. Det kan være svært for børn. Det samme gælder for eksempel også voksne, der har en mental svækkelse. Hvis man for eksempel har en pårørende med demens, så skal man heller ikke have mundbind på, fordi det kan være svært at styre det. Og så er det klart, at der er nogen, der har sygdomme, hvor man for eksempel har svært ved at trække vejret, hvis man har svær lungesygdom eller svær astma. Det kan jo også måske gælde nogle af eleverne på et gymnasium. Så kan langt de fleste med for eksempel astma, de kan faktisk godt trække vejret igennem som et godt indgangsmundbind, som er det, vi vil anbefale. Men hvis man virkelig har vejrtrækningsbesvær, så kan man jo prøve visiret, så der er nogle alternativer. Og så er der også nogle mennesker, der, som jeg sagde før, hvis de har noget med ansigtet eller huden, som gør, at de simpelthen ikke kan bære det. Og der er nogen, der får kvælningsfornemmelser af at have en mundbind eller et visir på, og så er det selvfølgelig også undtaget. Og der er også nogle andre situationer, hvis man har en pårørende, som skal mundaflæse, så får de heller ikke med et mundbind. Så der er sådan en lang række kategorier, hvor det er okay ikke at bruge et mundbind. Og derfor er det også vigtigt, at man ikke udskammer dem, der ikke har mundbind på, men ligesom respekterer dem. Men det har mere og noget at gøre med, hvordan indgangsmundbindet er konstrueret. Altså de materialer, der er, når det først er blevet vådt, har det så den samme styrke. Så det er ikke det, jeg anbefaler, fordi de er simpelthen konstrueret til det. Det er en navn indgangsmundbind. Men man kan godt lide, altså lad os sige, at man skal ind i en forretning, tager man et indgangsmundbindet på, man er ude igen efter 2 minutter, så er det sådan set okay at tage det af, lige lægge det ned i en plastikpose og bruge det til næste besøg. Men hvis man har gået med det længere tid, hvis det bliver fugtigt, så skal det altså smides ud med nyt indgangsmundbind. Altså, hvis jeg prøver virkelig at holde fast i elastikkerne af og på. Man kan godt lige selvfølgelig lige rette den lidt til det, ikke? Man skal helst ikke røre her og sådan noget. Og det er jo fordi, og den gode stil, hvis man virkelig vil gøre det, det er, fordi jeg ligesom har håndspritten på. Man skal ikke gå ned med håndsprit. Så skal man sådan set spritte sine hænder af, før man tager det på. Spritten, den skal man ligesom køre på i sådan cirka 30 sekunder, indtil hænderne er tørre. Det kunne jo være, at jeg lige havde rørt den ud, som nogle andre havde rørt. Og så rører jeg det mundbind, og så for at beskytte mig selv, så før jeg tager det på, så er det altså en god del med håndsprit. Ikke? Og det samme, når man tager det af, for at beskytte den anden. Og så ellers holde fast i elastikkerne. Så er man rimelig home safe. Og det er den farvede side, der skal ud af. Langt de fleste af dem er sådan den her lyseblå farve, men der er også nogle, der er grønne, og jeg har set nogle enkelte, der er sådan en lyserød eller lavendel farve. Ikke? Det er altid den farvede side, der skal ud af, og den hvide side, der skal ind af. Og det har igen noget med, hvordan det er konstrueret. Den hvide er lidt mere sugende, og den blå er lidt mere sådan vandafvisende. Så det blå er sådan i virkeligheden, hvis der er nogle andre, der hoster på dig, så beskytter den blå. Jo, altså det er næsebøjlen. Det opfatter de fleste. Det siger ligesom sig selv. Der er en opad og en nedad. Hvis man kommer til at tage den på med den forkerte side ud af, så beskytter den stadigvæk. Det er altså ikke fordi, det er helt, helt forkert. Hvis man er kommet til at gå med den forkerte side ud af 4 timer, så er det, så kan man ikke være bange for, at man ikke har været beskyttet. Jeg tror, det er vigtigt at sige, at mundbindet er ikke en perfekt beskyttelse. Når vi ligesom tager yderligere krav om mundbind ind nu, så er det fordi smittetrykket er steget, og vi gerne vil lægge et ekstra lag beskyttelse på i forhold til smitteforbyggelse. Det er ikke for at erstatte noget andet, så vi skal stadig holde afstand, vi skal stadig spritte hænder, og så vi skal stadig mødes med så få som muligt. Mundbindet, det giver et ekstra lag beskyttelse. Men det er ikke, mundbindet forhindrer ikke, at vi smitter. Man kan sige det på den måde, at hvis vi står meget tæt på hinanden, så er der stor risiko for, at du smitter mig, eller jeg smitter dig, hvis I er så smitter. Hvis vi så holder 1 meters afstand, så falder den risiko med cirka 80%. Hvis vi holder længere afstand, så falder den måske til 90%. Så afstanden, og hvis endnu længere, så falder den til 100%. Så afstanden er enormt vigtig. Men mundbindet giver lige 40%. Så knap det halve. Sådan. Der er lidt forskellige måder, hvorfor mundbind og så videre. Giver knap det halve afstanden. Hvis man lægger den oveni, så giver den altså lige et hak ekstra. Så det er derfor, vi tager den ind. Men den kan ikke forhindre, at epidemien udvikler sig yderligere. Og vi har jo set mange lande, f.eks. Hongkong og Singapore, der er nogle gode eksempler, de har brugt mundbind også før corona. Der er mange, og 100 år har man gået med mundbind i de lande. Men alligevel så udvikler epidemien sig også der. Så det er ikke en perfekt beskyttelse. Og det er ligesom det, vi siger, der er altså noget, der tyder på, at det her det giver altså noget ekstra. Hvis man er mindst i tvivl, så læg lige en ekstra meter til.
jeg vil bare for en helt god ordens skyld og helt officielt på vegne af Sundhedsstyrelsen sige, at sex er godt. Sex er sundt. Sundhedsstyrelsen går ind for sex. Vi er seksuelle væsener. Og selvfølgelig skal man også kunne dyrke sex. Også som single i en tid med corona. Jamen, de skal dække både næse og mund. Og hvis det kun dækker munden, men ikke næsen, så er det altså ikke godkendt. Så det skal man være. Og så virker det heller ikke, som de skal. Jeg tror også, det er vigtigt, at vi ligesom har den forståelse, at det er nogle nye vaner, som vi skal have ind. Og nogle af dem kan være det der med at hoste i hånden, det kommer vi også alle sammen til. Og det skal vi bare acceptere, vi alle sammen er mennesker, ikke? Så vi skal ikke gå og være politibetjente, men lige sådan en lille høflig, ja. Ordentlig. Sådan har det været i mange år i sundhedsvæsenet. Der ved vi, at de har en vis effekt. Ellers vil man ikke bruge dem i sygehusvæsenet. Nogle af dem er måske lige så høje, nogle af dem er 80%, nogle af dem er måske kun 60%. Så der er lidt mere usikkerhed med dem. Men vi anbefaler stadigvæk stofmundbind, fordi et rigtig godt stofmundbind er altså bedre end ingenting. Og det er det, der er den vigtige pointe i det her. Stikkerne, så ellers på med dem. Og sådan en, den kan man gå med op til en 4 timers tid, eller hvis det bliver fugtigt, og så skal man smide den væk. Det er derfor, det hedder engangsmundbind. Så der er sådan en lang række kategorier, hvor er det okay ikke at bruge et mundbind, og derfor er det også vigtigt, at man ikke udskammer dem, der ikke har mundbind på, men ligesom respekterer det. Men det har mere noget at gøre med, hvordan indgangsmundbindet er konstrueret. Altså de materialer, der er, når det først er blevet vådt, har det så den samme styrke. Så det er ikke det, vi anbefaler, fordi de er simpelthen konstrueret til. Deraf navnet indgangsmundbind. Men man kan godt lige, altså lad os sige, man skal ind i en forretning, tager man indgangsmundbindet på, og man er ude igen efter 2 minutter. Så er det sådan set okay at tage det af og lige lægge det ned i en plastikpose og bruge det til næste besøg. Men hvis man har gået med det længere tid, hvis det er blevet fugtigt, så skal det altså smides ud. Nyt engangsmundbind. Altså, vi ser, jeg prøver virkelig at holde hele tiden at holde fast i elastikkerne af og på. Man kan godt lige selvfølgelig lige rette den lidt til det, ikke? Man skal helst ikke røre her og sådan noget. Og det er jo fordi, og den gode stil, hvis man virkelig vil gøre det, det er fordi jeg ligesom har håndspritten på. Man skal ikke gå ned på håndsprit. Så skal man sådan set spritte sine hænder af, før man tager det på.
Spritten, den skal man ligesom køre på i sådan cirka 30 sekunder, indtil hænderne er tørre. Det kunne jo være, at jeg lige havde rørt noget, som nogle andre havde rørt. Og så rører jeg det mundbind, og så for at beskytte mig selv, så før jeg tager det på, så er det altså en god idé med håndsprit, ikke? Og det samme, når man tager det af, for at beskytte den anden. Og så ellers holde fast i elastikkerne, så er man rimelig home safe. Og det er den farvede side, der skal ud af. Langt de fleste af dem er sådan den her lyseblå farve, men der er også nogle, der er grønne, og jeg har set nogle enkelte, der sådan er lyserøde eller lavendel farvet. Ikke? Det er altid den farvede side, der skal ud af, og den hvide side, der skal ind af. Og det har igen noget med, hvordan det er konstrueret. Den hvide er lidt mere sugende, og den blå er lidt mere sådan vandafvisende. Så den blå er sådan i virkeligheden, hvis der er nogle andre, der hoster på dig, så beskytter den blå. Jo, altså det er næsebøjlen. Det opfatter de fleste. Det siger ligesom sig selv. Der er en opad og en nedad. Hvis man kommer til at tage den på med den forkerte side. Jamen, så er der visiret. Man kan sige, at der er jo nogen, der simpelthen ikke bryder sig om mundbind. Der er nogen, der får eksem i ansigtet, for eksempel, eller allergisk over for noget. Eller hvis man for eksempel har noget med ører, de ikke kan sætte, få den til at sidde fast. Der er også nogen, der føler, at de bliver kvalt af mundbind, eller har svært at trække vejret. Så kan man bruge et visir, som jo så er et stykke plastik, som man sidder op og... Og det skal så dække næse og mund. Der findes også nogle visirer, der kommer nedefra og ligesom sidder på haner og går op. Og det vigtige er så med visirer, at det skal dække både mund og næse. Mm. Og der er altså nogle af de her såkaldte mundvisirer, som nok er lidt for små for nogle mennesker. Det kommer an på, hvor stor ens hage og mund og sådan noget er. Mm. Sex er sundt. Sundhedsstyrelsen går ind for sex. Vi er seksuelle væsener. Og selvfølgelig skal man også kunne... Ja, altså det har længe har det jo gældt, at vi skulle have mundbind på i den kollektive trafik. Ja, hver sådan siden sommer. Og det har også længe været sådan, at hvis man gik ind på en café eller en restaurant, så skulle man have mundbind på, indtil man har sat sig ned på stolen. Hvis man så rejste sig igen for at gå på toilettet, så skulle man tage mundbindet på igen. Og de krav, de gælder stadigvæk, og de er også forlænget året. Men det nye er så, at man også skal have mundbind på, f.eks. når man går ned til lægen, eller man går ind på sygehuset og andre steder i sundhedsvæsenet, der tager man mundbind på, før man går ind i venteværelset hos tandlægen f.eks. Og så gælder det også, at man skal have mundbind på, når man går ind i butikker og kulturinstitutioner, museum for eksempel, og sådan nogle situationer. Så stort set alle lokaler med offentlig adgang, der skal man tænke på at have mundbindet på, når man går ind i døren. Og så gælder det også på uddannelsesinstitutioner, som for eksempel gymnasium. Og det er så ikke, når man sidder ned på stolen og har timen, men i frikvarterer og så videre, når man bevæger sig rundt. Altså, først og fremmest er der jo de her indgangsmundbind, som er godkendt. Det er det, der hedder CE-mærket. Mundbind CE, det er sådan et EU-system for sikkerhedsgodkendelse og kvalitetskontrol. Og når man tager et CE-mærket mundbind som det her, så ved man, at man får 98-99% partikelbeskyttelse. Så det er meget velkontrolleret og høj kvalitet. Når man tager det på, så skal man altid huske at have den farvet ud, og så holde fast i stikkerne, så er det på med den. Og sådan en, den kan man gå med op til en 4 timers tid, eller hvis det bliver fugtigt, så skal man smide den væk. Det er derfor, det hedder indgangsmundbind. Man kan også lige tage den af kort vej, hvis man lige skal have et glas vand, og så tage den på igen, og så bruge det samme. Men ellers så er det jo med indgangsmundbind, at man kommer til at bruge en del af dem, et par stykker eller tre i løbet af en dag. Ikke? Og der kan så være en fordel ved at bruge et stofmundbind, som jo kan genanvendes og vaskes. Og det anbefaler vi også.
det er ikke lige så veldokumenteret som et engangsmundbind. Så hvis man fx er en person med sådan en alvorlig sygdom, som gør, at man skal være sikker på, at man får den ekstra beskyttelse, så anbefaler jeg til at bruge engangsmundbind. Men fx raske gymnasieelever eller raske gymnasielærer, de kan sagtens bruge engangsmundbind. Det er også det, jeg selv har i lommen, når jeg tager S2 på arbejde. Og et fordel med engangsmundbind, det er jo, at dem kan man så typisk have at bruge en dags tid, så smider man dem til vask. Altså jeg har selv sådan 6-8 stykker, som det ligesom hele tiden kører igennem med vasken, og så kan man jo så vælge. Nu er der forskellige farver her, ikke? Og i dag der havde jeg faktisk taget en på, som rigtig er skjorte. Så står der så også Sundhedsstyrelsen på, og så gjorde jeg lidt reklame for firmaet. Ikke? Så der er mange fordele ved engangsmundbind for de fleste. Jamen så er der visiret. Man kan sige, at der er jo nogen, der simpelthen ikke bryder sig om mundbind. Der er nogen, der får eksem i ansigtet for eksempel, eller allergisk over for nogen. Eller hvis man for eksempel har noget med ører, de ikke kan sætte, få den til at sidde fast. Og der er også nogen, der føler, at de bliver kvalt eller mundbind, eller har svært at trække ved. Så kan man bruge et visir, som jo så er et stykke plastik, som man sidder op og det skal så dække næse og mund. Der findes også nogle visirer, der kommer nedefra, ligesom sidder på haner og går op. Og det vigtige er så med visirer, at det skal dække både mund og næse. Og der er altså nogle af de her såkaldte mundvisirer, som nok er lidt for små for nogle mennesker. Blandt på, hvor stor en hage og mund og sådan noget er. Jo, men de skal dække både næse og mund. Og hvis det kun dækker munden, men ikke næsen, så er det altså ikke godkendt. Så det skal man gøre, og så virker det heller ikke. Altså, og det kom vi alle til. Altså i morges, da jeg tog S-toget, der gik jeg ind ad døren på stationen, og jeg havde ikke lige taget mundbind på. Jeg tror også, det er vigtigt, at vi ligesom har den forståelse, at det er nogle nye vaner, som vi skal have ind, og nogle af dem kan være lidt, det der med at hoste i hånden, det kommer vi også alle sammen til. Og det skal vi bare acceptere, vi alle sammen er mennesker, ikke? Så vi skal ikke gå og være politibetjente, men lige sådan en lille høflig, ordentlig. Ja, fordi de godkendte engangsmundbind, det er tre lag, de er ligesom dokumenteret og testet. For så vidt angår stofmundbindene, så er der ikke den samme sådan CE-mærkning. Det vi anbefaler, det er tre lag stof, hvor at det skal også være sådan relativt tæt stof, det skal ikke være alt for løs væve. Og mange mundbindene, ligesom for eksempel dem jeg står med her, de har ligesom sådan to lag godt bomuldstof, og så indimellem der er der så et polyesterlag, som filtrerer. Der er også nogen, hvor det ligesom er to lag stof, og så kan man ligesom selv putte et f.eks. et T-filter ind her. Altså det, man skal være opmærksom på, når man går ud i stofmundbind, det er, at man har ikke den samme sikkerhed for, altså engangsmundbind, det er 98-99%, ikke? Og stofmundbindene, nogle af dem er måske lige så høje, nogle af dem er 80%, nogle af dem er måske kun 60%. Så der er lidt mere usikkerhed med dem. Men vi anbefaler stadigvæk stofmundbind, fordi et rigtig godt stofmundbind er altså bedre end ingenting. Og det er det, der er den vigtige pointe i den her. Sådan har det været i mange år i sundhedsvæsenet. Der ved vi, at de har en vis effekt. Ellers vil man ikke bruge dem i sygehusvæsenet. Og man kan sige, at dem, der er undtaget, det er blandt andet børn under 12. Man skal ligesom, det vigtige er, at man skal selv ligesom kunne tage sit mundbind af og på, særligt hvis man får vejrtrækningsbesvær. Det kan være svært for børn. Det samme gælder fx også voksne, der har en mental svækkelse. Hvis man fx har en pårørende med demens, så skal man heller ikke have mundbind på, for det kan være svært at styre det. Og så er det klart, at der er nogen, der har sygdomme, hvor man for eksempel har svært ved at trække vejret, hvis man har svær lungesygdom eller svær astma. Det kan jo også måske gælde nogle af eleverne på et gymnasium. Så kan langt de fleste med for eksempel astma, de kan faktisk godt trække vejret igennem sådan et godt engangsmundbind, som er det, vi vil anbefale. Men hvis man virkelig har vejrtrækningsbesvær, så kan man jo prøve visiret, så der er nogle alternativer. Og så er der også nogle mennesker, der, som jeg sagde før, hvis de har noget med ansigtet eller huden, som gør, at de simpelthen ikke kan bære det. Og der er nogen, der får kvælningsfornemmelse af at have en mundbind eller et visir på, så er man selvfølgelig også undtaget. Og der er også nogle andre situationer, hvis man har en pårørende, som skal mundaflæse, så dur de heller ikke med et mundbind. Så der er sådan en lang række kategorier, hvor det er okay ikke at bruge et mundbind. Og derfor er det også vigtigt, at man ikke udskammer dem, der ikke har mundbind på, men ligesom respekterer det. Men det har mere noget at gøre med, hvordan engangsmundbindet er konstrueret, altså de materialer, der er. Når det først er blevet vådt, har det så den samme styrke. Så det er ikke det, jeg anbefaler, fordi de er simpelthen konstrueret til det. Deraf navnet engangsmundbind. Men man kan godt lige, altså lad os sige, man skal ind i en forretning, tager man engangsmundbindet på, man er ude igen efter 2 minutter, så er det sådan set okay at tage det af og lige lægge det ned i plastikpose og bruge det til næste besøg. Men hvis man har gået med det længere tid, hvis det er blevet fugtigt, så skal det altså smides ud. Nyt engangsmundbind. Altså, jeg prøver virkelig at holde fast i elastikkerne af og på. Man kan godt lige selvfølgelig lige rette den lidt til det, ikke? Man skal helst ikke røre her og sådan noget. Og det er jo fordi,
Og den gode stil, hvis jeg virkelig vil gøre det, det er, fordi jeg ligesom har håndspritten på. Man skal ikke gå ned på håndsprit. Så skal man sådan set spritte sine hænder af, før man tager det på. Jamen, spritten, den skal man ligesom køre på i sådan cirka 30 sekunder, indtil hænderne er tørre. Det kunne være, at jeg lige havde rørt noget, som nogle andre havde rørt. Og så rører jeg det mundbind, og så for at beskytte mig selv, så før jeg tager det på, så er det en god idé med håndsprit. Ikke? Og det samme, når man tager det af, for at beskytte den anden. Og så ellers holde fast i elastikkerne, så er man rimelig homosef. Og det er den farvede side, der skal ud af. Langt de fleste af dem er sådan den her lyseblå farve, men der er også nogle, der er grønne, og jeg har set nogle enkelte, der sådan er lyserøde eller lavendel farvede. Ikke? Det er altid den farvede side, der skal ud af, og den hvide side, der skal ind af. Og det har igen noget med, hvordan det er konstrueret. Den hvide er lidt mere sugende, og den blå er lidt mere sådan vandafvisende. Så den blå er sådan i virkeligheden, hvis der er nogle andre, der hoster på dig, så beskytter den blå. Jo, ja. Altså det er næsebøjlen. Det opfatter de fleste. Det siger ligesom sig selv. Der er en opad og en udad. Ja. Hvis man kommer til at tage den på med den forkerte side udad, så beskytter den stadigvæk. Det er altså ikke fordi, det er helt forkert. Så hvis man er kommet til at gå med den forkerte side udad i 4 timer, så er det, så kan man ikke være bange for, at man ikke har været beskyttet. Jeg tror, det er vigtigt at sige, at mundbindet er ikke en perfekt beskyttelse. Når vi ligesom tager yderligere krav om mundbind ind, så er det fordi smittetrykket er steget, og vi gerne vil lægge det ekstra lidt beskyttelse på i forhold til smitteforbyggelse. Det er ikke for at erstatte noget andet, så vi skal stadigvæk holde afstand, vi skal stadigvæk spille hænder, og så vi skal stadigvæk mødes med så få som muligt. Mundbindet, det giver en ekstra lidt beskyttelse. Men det er ikke, mundbindet forhindrer ikke, at vi smitter. Man kan sige det på den måde, at hvis vi står meget tæt på hinanden, så er der stor risiko for, at du smitter mig, eller jeg smitter dig, hvis en af os. Hvis vi så holder 1 meters afstand, så falder den risiko med cirka 80%. Hvis vi holder længere afstand, så falder den måske til 90%. Så afstanden, og hvis endnu længere, så falder den til 100%. Så afstanden er enormt vigtig. Men mundbindet giver lige 40%. Den knap det halve. Sådan. Der er lidt forskellige måder at få mundbind og sådan noget. Giver knap det halve afstanden. Hvis man lægger den oveni, så giver den altså lige et hak ekstra. Så det er derfor, vi tager den ind. Men den kan ikke forhindre, at epidemien udvikler sig yderligere. Og vi har jo set mange lande, f.eks. Hongkong og Singapore er nok nogle gode eksempler. De har brugt mundbind også før corona. Der er mange og 100 år, har man gået med mundbind i de lande. Men alligevel så udvikler epidemien sig også der. Så det er ikke en perfekt beskyttelse. Og det er ligesom det, vi siger, der er altså noget, der tyder på, at det her det giver altså noget ekstra. Og så vil en anbefaling til en gravid også være i hvert fald at holde 2 meters afstand. Hvis man er mindst i tvivl, så læg lige en ekstra meter til. Jamen, så er der visiret. Man kan sige, at der er jo nogen, der simpelthen ikke bryder sig om mundbind. Der er nogen, der får eksem i ansigtet, for eksempel, eller allergisk over for noget. Eller hvis man for eksempel har noget med ører, de ikke kan sætte for den til at sidde fast. Og der er også nogen, der føler, at de bliver kvalt af mundbind, eller har svært at trække ved. Så kan man bruge et visir, som jo så er et stykke plastik, som man sidder op på. Og det skal så dække næse og mund. Der findes også nogle visirer, der kommer nedefra, ligesom sidder på haner og går op. Og det vigtige er så med visirer, at det skal dække både mund og næse. Og der er altså nogle af de her såkaldte mundvisirer, som nok er lidt for små for nogle mennesker. Det kommer blandt på, hvor stor ens hage og mund og sådan noget er. Jo, men de skal dække både næse og mund. Og hvis det kun dækker munden, men ikke næsen, så er det altså ikke godkendt. Så det skal man være. Og så virker det heller ikke, så vi skal. Altså, og det kom vi alle til. Altså, i morges, da jeg tog S-toget, der gik jeg ind ad døren på stationen, og jeg havde ikke lige taget mundbindet på. Jeg tror også, det er vigtigt, at vi ligesom har den forståelse, at det er nogle nye vaner, som vi skal have ind, og nogle af dem kan være det der med at hoste i hånden, det kommer vi også alle sammen til. Og det skal vi bare acceptere, at vi alle sammen er mennesker. Ikke? Så vi skal ikke gå at være politibetjente, men lige sådan en lille høflig, ordentlig. Ja, fordi de godkendte indgangsmundbind, det er 3 lag, de er ligesom dokumenteret og testet. For så vidt angår stofmundbindene, så er der ikke den samme sådan CE-mærkning. Det vi anbefaler, det er 3 lag stof, hvor at det skal også være sådan relativt tæt stof, det skal ikke være alt for løs væv. Og mange mundbindene, ligesom for eksempel dem jeg står med her, de har ligesom sådan 2 lag godt bomuldstof, og så indimellem der er der så sådan et polyesterlag, som filtrerer. Der er også nogle, hvor det ligesom er 2 lag stof, og så kan man ligesom selv putte for eksempel et T-filter ind eller sådan. Det er faktisk okay, ja. Altså det, man skal være opmærksom på, når man går ud i stofmundbind, det er, at man har ikke den samme sikkerhed for, altså indgangsmundbind, det er 98-99%, ikke? Og stofmundbindene, nogle af dem er måske lige så høje, nogle af dem er 80%, nogle af dem er måske kun 60%. Så der er lidt mere usikkerhed med dem. Men vi anbefaler stadigvæk stofmundbind, fordi et rigtig godt stofmundbind er altså bedre end ingenting. Og det er det, der er det vigtige pointe, det her. Sådan har det været i mange år i sundhedsvæsenet. Der ved vi, at de har en vis effekt, ellers vil man ikke bruge dem i sygehusvæsenet. Og man kan sige, at dem, der er undtaget, det er blandt andet børn under 12. Man skal ligesom
det vigtige er, at man skal selv ligesom kunne tage sit mundbind af og på, særligt hvis man får vejrtrækningsbesvær. Det kan være svært for børn. Det samme gælder for eksempel også voksne, der har en mental svækkelse. Hvis man for eksempel har en pårørende med demens, så skal man heller ikke have mundbind på, fordi det kan være svært at styre det. Og så er det klart, at der er nogen, der har sygdomme, hvor man for eksempel har svært ved at trække vejret, hvis man har svær lungesygdom eller svær astma. Det kan jo også måske gælde nogle af eleverne på gymnasium. Så kan langt de fleste med f.eks. astma, de kan faktisk godt trække vejret igennem sådan et godt engangsmundbind, som er det, vi vil anbefale. Men hvis man virkelig har vejrtrækningsbesvær, så kan man jo få visiret, så der er nogle alternativer. Og så er der også nogle mennesker, der, som jeg sagde før, hvis de har noget med ansigtet eller huden, som gør, at de simpelthen ikke kan bære det. Og der er nogen, der får kvælningsfornemmelser af at have en mundbind eller et visir på, og så er man selvfølgelig også undtaget. Og der er også nogle andre situationer, hvis man har en pårørende, som skal mundaflæse, så får de heller ikke med et mundbind. Altså, først og fremmest er der jo de her indgangsmundbind, som er godkendte. Det er det, der hedder CE-mærket. Mundbind CE, det er sådan et EU-system for sikkerhedsgodkendelse og kvalitetskontrol. Og når man tager et CE-mærket mundbind som det her, så ved man, at man får 98-99% partikelbeskyttelse. Så det er meget velkontrolleret og høj kvalitet. Når man tager det på, så skal man altid huske at have den farvet ud, og så holde fast i stikkerne, og så ellers på med den. Og sådan en, den kan man gå med op til en 4 timers tid, eller hvis det bliver fugtigt, og så skal man smide den væk. Det er derfor, det hedder indgangsmundbind. Man kan også lige tage den af kortvarigt, hvis man lige skal have et glas vand, og så tage den på igen, og så bruge det samme. Men ellers så er det jo med indgangsmundbind, at man kommer til at bruge en del af dem, et par stykker eller tre i løbet af dagen. Og der kan så være en fordel ved at bruge et stofmundbind, som jo kan genanvendes og vaskes, og det anbefaler vi også. Det er ikke lige så veldokumenteret som et engangsmundbind, så hvis man fx er en person med sådan en alvorlig sygdom, som gør, at man skal være sikker på, at man får den ekstra beskyttelse, så anbefaler vi altid at bruge engangsmundbind. F.eks. raske gymnasieelever eller raske gymnasielærer, de kan sagtens bruge engangsmundbind. Det er også det, jeg selv har i lommen, når jeg tager S-tog på arbejde. Der er sådan en lang række kategorier, hvor det er okay ikke at bruge et mundbind. Og derfor er det også vigtigt, at man ikke udskammer dem, der ikke har mundbind på, men ligesom respekterer det. Men det har mere noget at gøre med, hvordan indgangsmundbindet er konstrueret. Altså de materialer, der er, når det først er blevet vådt, har det så den samme styrke. Så det er ikke det, vi anbefaler, fordi de er simpelthen ikke konstrueret til. Det er en navn indgangsmundbind. Men man kan godt lige, altså lad os sige, at man skal ind i en forretning, tager man indgangsmundbindet på, man er ude igen efter 2 minutter, så er det sådan set okay at tage det af og lige lægge det ned i en plastikpose og bruge det til næste besøg. Men hvis man har gået med det længere tid, hvis det er blevet fugtigt, så skal det altså smides ud med nyt indgangsmundbind. Altså, vi ser, jeg prøver virkelig at holde hele tiden at holde fast i elastikkerne af og på. Man kan godt lige selvfølgelig lige rette den lidt til det, og man skal helst ikke røre her og sådan noget. Og det er jo fordi, og den gode stil, hvis man virkelig vil gøre det, det er derfor, jeg ligesom har håndspritten på. Man skal ikke gå ned på håndsprit. Så skal man sådan set spritte sine hænder af, før man tager det på. Spritten, den skal man ligesom køre på i sådan cirka 30 sekunder, indtil hænderne er tørre. Det kunne være, at jeg lige havde rørt noget, som nogle andre havde rørt. Og så rører jeg det mundbind, og så for at beskytte mig selv, så før jeg tager det på, så er det altså en god idé med håndsprit. Ikke? Og det samme, når man tager det af, for at beskytte den anden. Og så ellers holde fast i elastikkerne, så er man rimelig home safe. Og det er den farvede side, der skal ud af. Langt de fleste af dem er sådan den her lyseblå farve, men der er også nogle, der er grønne, og jeg har set nogle enkelte, der er sådan over lyserøde eller nødvendig farve. Ikke? Det er altid den farvede side, der skal ud af, og den hvide side, der skal ind af. Og det har igen noget med, hvordan det er konstrueret. Den hvide er lidt mere sugende, og den blå er lidt mere sådan vandafvisende. Så den blå er sådan i virkeligheden, hvis der er nogle andre, der hoster på dig, så beskytter den blå. Jo, altså det er næsebøjlen. Det opfatter de fleste. Det siger ligesom sig selv. Der er en opad og en nedad. Hvis man kommer til at tage den på med den forkerte side ud af, så beskytter den stadigvæk. Det er altså ikke fordi, det er helt, helt forkert. Hvis man kommer til at gå med den forkerte side ud af i 4 timer, så kan man ikke være bange for, at man ikke har været beskyttet. Jeg tror, det er vigtigt at sige, at mundbindet er ikke en perfekt beskyttelse. Når vi ligesom tager yderligere krav om mundbind ind nu, så er det fordi smittetrykket er steget, og vi gerne vil lægge et ekstra lag beskyttelse på i forhold til smitteforbyggelse. Det er ikke for at erstatte noget andet, så vi skal stadigvæk holde afstand, vi skal stadigvæk spritte hænder, og så vi skal stadigvæk mødes med så få som muligt. Mundbindet, det giver et ekstra lag beskyttelse. Men det er ikke, mundbindet forhindrer ikke, at vi smitter. Man kan sige det på den måde, at hvis vi står meget tæt på hinanden, så er der stor risiko for, at du smitter mig, eller jeg smitter dig, hvis en af os er smittet. Hvis vi så holder 1 meters afstand, så falder den risiko med cirka 80%.
hvis vi holder længere afstand, så falder det måske til 90%. Så afstanden, og hvis endnu længere, så falder det til 100%. Så afstanden er enormt vigtig. Men mundbindet giver lige 40%, så knap det halve. Så der er lidt forskellige måder at få mundbind og så videre. Giver knap det halve afstanden. Hvis man lægger den oveni, så giver den altså lige et hak ekstra. Så det er derfor, vi tager den ind. Men den kan ikke forhindre, at epidemien udvikler sig yderligere. Og vi har jo set mange lande, f.eks. Hongkong og Singapore, nok nogle gode eksempler, de har brugt mundbind også før corona. Der er mange og 100 år, har man gået med mundbind i de lande. Men alligevel så udvikler epidemien sig også der. Så det er ikke en perfekt beskyttelse. Og det er ligesom det, vi siger, der er altså noget, der tyder på, at det her det giver altså noget ekstra. Og så vil en anbefaling til en gravid også være i hvert fald om 2 meters afstand. Det, hvis man er det mindste i tvivl, så læg lige en ekstra meter til. Jeg vil bare for en helt god ordens skyld og helt officielt på vegne af Sundhedsstyrelsen sige, at sex er godt. Sex er sundt. Sundhedsstyrelsen går ind for sex. Vi er seksuelle væsener. Og selvfølgelig skal man også kunne dyrke sex, også som single i en tid med corona. Og man kan sige, at dem, der er undtaget, det er blandt andet børn under 12. Man skal ligesom, det vigtige er, at man skal selv ligesom kunne tage sit mundbind af og på, særligt hvis man får vejrtrækningsbesvær. Det kan være svært for børn. Det samme gælder for eksempel også voksne, der har en mental svækkelse. Hvis man for eksempel har en pårørende demens, så skal man heller ikke have mundbind på, for det kan være svært at styre. Og så er det klart, at der er nogen, der har sygdomme, hvor man for eksempel har svært ved at trække vejret, hvis man har svær lungesygdom eller svær astma. Det kan jo også måske gælde nogle af eleverne på gymnasiet. Så kan langt de fleste med f.eks. astma, de kan faktisk godt trække vejret igennem, så det er et godt indgangsproblem, som er det, vi vil anbefale. Men hvis man virkelig har vejrtrækningsbesvær, så kan man jo få visiret, så der er nogle alternativer. Og så er der også nogle mennesker, der, som jeg sagde før, hvis de har noget med ansigtet eller huden, som gør, at de simpelthen ikke kan bære. Og der er nogen, der får kvælningsfornemmelser af at have mundbind eller et visir på, og så er man selvfølgelig også undtaget. Ja, altså det har længe har det jo gældt, at vi skulle have mundbind på i den kollektive trafik. Det er sådan siden sommer, og det har også længe været sådan, at hvis man gik ind på en café eller en restaurant, så skulle man have mundbind på, indtil man har sat sig ned på stolen. Og hvis man så rejste sig igen for at gå på toilettet, så skulle man tage mundbind på igen. Og de krav, de gælder stadigvæk, og de er også forlænget året ud. Men det nye er så, at man også skal have mundbind på, f.eks. når man går ned til lægen, når man går ind på sygehuset og andre steder i sundhedsvæsenet, så tager man mundbind på, før man går ind i venteværelset hos tandlægen f.eks. Og så gælder det også, at man skal have mundbind på, når man går ind i butikker og kulturinstitutioner, museum for eksempel, og sådan nogle situationer. Så stort set alle lokaler med offentlig adgang, der skal man tænke på at have mundbindet på, når man går ind i døren. Og så gælder det også på uddannelsesinstitutioner, så for eksempel gymnasium. Og det er så ikke, når man sidder ned på stolen og har timen, men i frikvarterer og så videre, når man bevæger sig rundt. Så det er det. Altså, først og fremmest så er der jo de her indgangsmundbind, som er godkendt af det, der hedder CE-mærket. Mundbind CE, det er sådan et EU-system for sikkerhedsgodkendelse og kvalitetskontrol. Og når man tager et CE-mærket mundbind som det her, så ved man, at man får 98-99% partikelbeskyttelse. Så det er meget velkontrolleret og høj kvalitet. Når man tager det på, så skal man altid huske at have den farvet ud, og så holde fast i elastikkerne, så ellers på med den. Og sådan en, den kan man gå med op til en 4 timers tid, eller hvis det bliver fugtigt, så skal man smide den væk. Det er derfor, det hedder indgang. Og så vil en anbefaling til en gravid også være i hvert fald holde 2 meters afstand, og så tage den på igen, og så bruge det samme. Men ellers så er det jo med engangsmundbind, når man kommer til at bruge en del af dem, et par stykker eller tre i løbet af en dag. Ikke? Og der kan så være en fordel ved at bruge et stofmundbind, som jo kan genanvendes og vaskes, og det anbefaler vi også. Det er ikke lige så veldokumenteret som et engangsmundbind, så hvis man fx er en person med sådan en alvorlig sygdom, som gør, at man skal være sikker på, at man får den ekstra beskyttelse, så anbefaler vi altid at bruge engangsmundbind. Men fx raske gymnasieelever eller raske gymnasielærer, de kan sagtens bruge engangsmundbind. Det er også det, jeg selv har i lommen, når jeg tager S-toget på arbejde. Og et fordel med engangsmundbind, det er jo, dem kan man så typisk have brug en dags tid, så smider man dem til vask. Altså jeg har selv sådan 6-8 stykker, som jeg ligesom hele tiden kører igennem med vasken, og så kan man jo så vælge. Nu er der forskellige farver her, og i dag der havde jeg faktisk taget en på, som jeg tjener til. Og der står der så også Sundhedsstyrelsen på, og så gjorde jeg lidt reklame for firmaet. Ikke? Så der er mange fordele ved engangsmundbind for de fleste. Jamen så er der visiret. Man kan sige, at der er jo nogen, der simpelthen ikke bryder sig om mundbind. Der er nogen, der får eksem i ansigtet for eksempel, eller allergisk over for noget, eller hvis
hvis man for eksempel hvis man har nogen, der har noget med øret, de ikke kan sætte, få den til at sidde fast. Og der er også nogen, der føler, at de bliver kvalt eller mundbind, eller har svært at trække vejret. Så kan man bruge et visir, som jo så er et stykke plastik, som man sidder op og, og det skal så dække næse og mund. Der findes også nogle visirer, der kommer nedefra, ligesom sidder på haner og går op. Og det vigtige er så med visirer, at det skal dække både mund og næse. Mm. Og der er altså nogle af de her såkaldte mundvisirer, som nok er lidt for små for nogle mennesker. Kommer land på, hvor stor ens hage og mund og sådan noget er. Jamen, de skal dække både næse og mund. Og hvis det kun dækker munden, men ikke næsen, så er det altså ikke godkendt. Så det skal man være. Og så virker det heller ikke, som vi skal. Og det kom vi alle til. Altså i morges, det her to S-tog, der gik ind ad døren på stationen, og jeg havde ikke lige taget mundbind på. Jeg tror også, det er vigtigt, at vi ligesom har den forståelse, at det er nogle nye vaner, som vi skal have ind, og nogle af dem kan være lidt det der med at hoste i hånden, det kommer vi også alle sammen til. Og det skal vi bare acceptere, vi alle sammen er mennesker, ikke? Så vi skal ikke gå og være politibetjente, men lige sådan en lille høflig, ordentlig. Ja, fordi de godkendte engangsmundbind, det er tre lag, og de er ligesom dokumenteret og testet. For så vidt angår stofmundbindene, så er der ikke den samme sådan CE-mærke. Det vi anbefaler, det er tre lag stof, hvor at det skal også være sådan relativt tæt stof, så det skal ikke være alt for løs væve. Og mange mundbindene, ligesom for eksempel dem jeg står med her, de har ligesom sådan to lag godt bomuldstof, og så indimellem der er der så sådan et polyesterlag, som filtrerer. Der er også nogen, hvor det ligesom er to lag stof, og så kan man ligesom selv putte f.eks. et tefilter ind eller sådan. Det er faktisk okay, ja. Altså det man skal være opmærksom på, når man går ud i stofmundbind, det er, at man har ikke den samme sikkerhed for. Altså engangsmundbind, det er 98-99%, ikke? Og stofmundbindene, nogle af dem er måske lige så høje, nogle af dem er 80%, nogle af dem er måske 60%. Så der er lidt mere usikkerhed med dem. Men vi anbefaler stadigvæk stofmundbind, fordi et rigtig godt stofmundbind er altså bedre end ingenting. Og det er det, der er den vigtige pointe her. Sådan har det været i mange år i sundhedsvæsenet. Der ved vi, at de har en vis effekt. Ellers vil man ikke bruge dem i sygehusvæsenet. Og man kan sige, at dem, der er undtaget, det er blandt andet børn under 12. Man skal ligesom. Det vigtige er, at man skal selv ligesom kunne tage sit mundbind af og på, særligt hvis man får vejrtrækningsbesvær. Det kan være svært for børn. Det samme gælder for eksempel også voksne, der har en mental svækkelse. Hvis man for eksempel har en pårørende med demens, så skal man heller ikke have mundbind på, fordi det kan være svært at styre det. Og så er det klart, at der er nogen, der har sygdomme, hvor man for eksempel har svært ved at trække vejret, hvis man har svær lungesygdom eller svær astma. Det kan jo også måske gælde nogle af eleverne på et gymnasium. Så kan langt de fleste med for eksempel astma, de kan faktisk godt trække vejret igennem sådan et godt engangsmundbind, som er det, vi vil anbefale. Men hvis man virkelig har vejrtrækningsbesvær, så kan man jo prøve visiret, så der er nogle alternativer. Og så er der også nogle mennesker, der, som jeg sagde før, hvis de har noget med ansigtet eller huden, som gør, at de simpelthen ikke kan bære det. Og der er nogen, der får kvælningsfornemmelser af at have en mundbind eller et visir på, og så er man selvfølgelig også udtaget. Og der er også nogle andre situationer, hvis man har en pårørende, som skal mundaflæse, så får de heller ikke med et mundbind. Så der er sådan en lang række kategorier, hvor det er okay ikke at bruge mundbind. Og derfor er det også vigtigt, at man ikke udskammer dem, der ikke har mundbind på, men ligesom respekterer det. Men det har mere noget at gøre med, hvordan engangsmundbindet er konstrueret. Altså de materialer, der er, når det først er blevet vådt, har det så den samme styrke. Så det er ikke det, vi anbefaler, fordi de simpelthen er konstrueret til derav engangsmundbind. Men man kan godt lide, altså lad os sige, at man skal ind i en forretning, tager man et engangsmundbindet på, man er ude igen efter 2 minutter, så er det sådan set okay at tage det af, lige lægge det ned i en plastikpose og bruge det til næste besøg. Men hvis man har gået med det længere tid, hvis det er blevet fugtigt, så skal det altså smides ud nyt engangsmundbind. Altså, vi ser, jeg prøver virkelig at holde hele tiden at holde fast i elastikkerne af og på. Man kan godt lige selvfølgelig lige rette den lidt til det, ikke? Man skal helst ikke røre her og sådan noget. Og det er jo fordi, og den gode stil, hvis man virkelig vil gøre det, det er, fordi jeg ligesom har håndsprit på. Man skal ikke gå ned på håndsprit. Så skal man sådan set spritte sine hænder af, før man tager det på. Spritten, den skal man ligesom køre på i sådan cirka 30 sekunder, indtil hænderne er tørre. Det kunne jo være, at jeg lige havde rørt den ude, som nogle andre havde rørt. Og så rører jeg det mundbind, og så for at beskytte mig selv, så før jeg tager det på, så er det altså en god idé med håndsprit, ikke? Og det samme, når man tager det af, for at beskytte den anden. Og så ellers holde fast i elastikkerne, så er man rimelig home safe. Og det er den farvede side, der skal ud af. Langt de fleste af dem er sådan den her lyseblå farve, men der er også nogle, der er grønne, og jeg har set nogle enkelte, der sådan er lyserøde eller lavendel farvede, ikke? Det er altid den farvede side, der skal ud af, og den hvide side, der skal ind af. Og det har igen noget med, hvordan det er konstrueret. Den hvide er lidt mere sugende, og den blå er lidt mere sådan vandafvisende. Så det blå er sådan i virkeligheden, hvis der er nogle andre, der hoster på dig, så beskytter den blå. Jo, ja. Altså det er næsebøjlen. Det opfatter de fleste. Det siger ligesom sig selv. Der er en opad. Hvis man kommer til at tage den på med den forkerte side ud af,
så beskytter den stadigvæk. Det er altså ikke fordi, det er helt, helt forkert. Hvis man er kommet til at gå med den forkerte side ud af i 4 timer, så er det, så kan man ikke være bange for, at man ikke har været beskyttet. Jeg tror, det er vigtigt at sige, at mundbindet er ikke en perfekt beskyttelse. Når vi ligesom tager yderligere krav om mundbind ind, så er det fordi smittetrykket er steget, og vi gerne vil lægge et ekstra lag beskyttelse på i forhold til smitteforbyggelse. Det er ikke for at erstatte noget andet, så vi skal stadig holde afstand, vi skal stadig spritte hænder, og så vi skal stadig mødes med så få som muligt. Mundbindet giver et ekstra lag beskyttelse. Men det er ikke, mundbindet forhindrer ikke, at vi smitter. Man kan sige det på den måde, at hvis vi står meget tæt på hinanden, så er der stor risiko for, at du smitter mig, eller jeg smitter dig, hvis en af os er smittet. Hvis vi så holder 1 meters afstand, så falder den risiko med ca. 80%. Hvis vi holder længere afstand, så falder den måske til 90%. Så afstanden, og hvis endnu længere, så falder den til 100%. Så afstanden er enormt vigtig. Men mundbindet giver lige 40%, så knap det halve. Sådan. Der er lidt forskellige måder, hvorfor mundbindet osv. giver knap det halve afstanden. Hvis man lægger den oveni, så giver den altså lige et hak ekstra. Så det er derfor, vi tager den ind. Men det kan ikke forhindre, at epidemien udvikler sig yderligere. Og vi har jo set mange lande, f.eks. Hongkong og Singapore er nok nogle gode eksempler. De har brugt mundbind også før corona. Der er mange og 100 år, har man gået med mundbind i de lande. Men alligevel så udvikler epidemien sig også der. Så det er ikke en perfekt beskyttelse. Og den korrekte, det er, at man skal holde det i elastikker. Man har spritet sine hænder af før eller efter. Det her, det er en Sundhedsstyrelsens lille brandede håndsprit. Og så tager man den på og sætter den på ørerne. Og så kan jeg sådan set gå med det her. Det er et stofmundbind, som kan vaskes igen og igen. Hvis jeg har et par stykker i lommen, så kan jeg komme fint igennem min dag. Jeg kan tage det af, jeg kan folde det sammen, jeg kan putte det ned i en lille plastikpose i min lomme. Og jeg kan tage det på igen, og jeg kan gøre det uden at røre mundbindet. Og jeg kan løfte det, sådan at jeg kan svare dig. Eller hvis nu for eksempel du mundaflæser, så kan du se mig tale, og jeg kan tage et glas vand, og så kan jeg tage den på igen. Og det er klart, det ser elegant ud, når jeg gør det, fordi jeg har 20 års erfaring. Ja, altså det har længe har det jo gældt, at vi skulle have mundbind på i den kollektive trafik. Det har været sådan siden sommer. Og det har også længe været sådan, at hvis man gik ind på en café eller en restaurant, så skulle man have mundbind på, indtil man har sat sig ned på stolen. Og hvis man så rejser sig igen for at gå på toilettet, så skulle man tage mundbindet på igen. Og de krav, de gælder stadigvæk, og de er også forlænget året ud. Men det nye er så, at man også skal have mundbind på, for eksempel når man går lidt til lægen, når man går ind på sygehuset og andre steder i sundhedsvæsenet, der tager man mundbind på, før man går ind i venteværelset hos tandlægen for eksempel. Og så gælder det også, at man skal have mundbind på, når man går ind i butikker og kulturinstitutioner, museum for eksempel, og sådan nogle situationer. Så stort set alle lokaler med offentlig adgang, der skal man tænke på at have mundbindet på, når man går ind i døren. Og så gælder det også på uddannelsesinstitutioner, som for eksempel gymnasium. Og det er så ikke, når man sidder ned på stolen og har timen, men i frikvarterer og så videre, når man bevæger sig rundt. Så det, altså først og fremmest er der jo de her indgangsmundbind, som er godkendte. Det er det, der hedder CE-mærket mundbind. CE, det er sådan et EU-system for sikkerhedsgodkendelse og kvalitetskontrol. Og når man tager et CE-mærket mundbind som det her, så ved man, at man får 98-99% partikelbeskyttelse. Så det er meget velkontrolleret og høj kvalitet. Når man tager det på, så skal man altid huske at have den farvet ud, og så holde fast i stikkerne, så er det på med den. Og sådan en, den kan man gå med op til en 4 timers tid, eller hvis det bliver fugtigt, og så skal man smide den væk. Det er derfor, det er en gang. Og så vil en anbefaling til en gravid også være i hvert fald om 2 meters afstand, og så tage det på igen, og så bruge det samme. Men ellers så er det jo med engangsmundbind, at man kommer til at bruge en del af dem, et par stykker eller tre ved en dag. Ikke? Og der kan så være en fordel ved at bruge et stofmundbind, som jo kan genanvendes og vaskes. Og det anbefaler vi også. Det er ikke lige så veldokumenteret som et engangsmundbind. Så hvis man fx er en person med sådan en alvorlig sygdom, som gør, at man skal være sikker på, at man får lidt ekstra beskyttelse, så anbefaler vi altid at bruge et engangsmundbind. Men for eksempel raske gymnasieelever eller raske gymnasielærer, de kan sagtens bruge indgangsmundbind. Det er også det, jeg selv har i lommen, når jeg tager i stedet for mig. Og et fordel med indgangsmundbind, det er jo, at dem kan man så typisk have at bruge en dags tid, så smider man dem til vask. Altså jeg har selv sådan 6-8 stykker, som det ligesom hele tiden kører igennem med vasken, og så kan man jo så vælge. Nu er der forskellige farver her, ikke? Og i dag der havde jeg faktisk taget en på, som matchede min tøj. Så står der så også Sundhedsstyrelsen på, og så gjorde jeg lidt reklame for firmaet. Ikke? Så der er mange fordele ved engangsmundbind for de fleste. Jamen, så er der visiret. Man kan sige, at der er nogen, der simpelthen ikke bryder sig om mundbind. Der er nogen, der får eksem i ansigtet, for eksempel, eller allergisk over for noget. Eller hvis man for eksempel har noget med ører, de ikke kan få den til at sidde fast. Og der er også nogen, der føler, at de bliver kvalt eller mundbind, eller har svært at trække ved. Så kan man bruge et visir, som jo så er et stykke plastik, som man sidder op og det skal så dække næse og mund. Der findes også nogle visirer, der kommer nedefra, ligesom sidder på haner og går op.
Og det vigtige er så med visiret, at det skal dække både mund og næse. Mm. Og der er altså nogle af de her såkaldte mundvisirer, som nok er lidt for små for nogle mennesker. Kommer blandt på, hvor stor ens hage og mund og sådan noget er. Mm. Jamen, de skal dække både næse og mund. Mm. Og hvis det kun dækker munden, men ikke næsen, så er det altså ikke godkendt. Så det skal man være. Altså virker det heller ikke, som de skal. Altså, og det kom vi alle til. Altså i morges, det er to S-tog, der gik ind ad døren på stationen, og jeg havde ikke lige taget mundbind på. Jeg tror også, det er vigtigt, at vi ligesom har den forståelse, at det er nogle nye vaner, som vi skal have ind, og der er nogle af dem kan være det der med at hoste i hånden, det kommer vi også alle sammen til. Og det skal vi bare acceptere, vi alle sammen er mennesker, ikke? Så vi skal ikke gå og være politibetjente, men lige sådan en lille høflig, ordentlig. Ja, fordi de godkendte engangsmundbind, det er tre lag, de er ligesom dokumenteret og testet. For så vidt angår stofmundbindene, så er der ikke den samme sådan CE-mærkning. Det vi anbefaler, det er tre lag stof. Hvor at det skal også være sådan relativt tæt stof, det skal ikke være alt for løs væv. Og mange mundbindene, ligesom for eksempel dem jeg står med her, de har ligesom sådan to lag godt bomuldsstof, og så indimellem der er der så sådan et polyesterlag, som filtrerer. Der er også nogle, hvor det ligesom er to lag stof, og så kan man ligesom selv putte et T-filter ind eller sådan. Det er faktisk okay, ja. Altså det man skal være opmærksom på, når man går i stofmundbind, det er, at man har ikke den samme sikkerhed for. Altså engangsmundbind, det er 98-99%, ikke? Og stofmundbindene, nogle af dem er måske lige så høje, nogle af dem er 80%, nogle af dem måske kun 60%. Så der er lidt mere usikkerhed med dem. Men vi anbefaler stadigvæk stofmundbind, fordi et rigtig godt stofmundbind er altså bedre end ingenting. Og det er det, der er vigtigt på det her. Sådan har det været i mange år i sundhedsvæsenet. Der ved vi, at de har en vis effekt. Ellers vil man ikke bruge dem i sygehusvæsenet. Og man kan sige, at dem, der er undtaget, det er blandt andet børn under 12. Man skal ligesom. Det vigtige er, at man skal selv ligesom kunne tage sit mundbind af og på, særligt hvis man får vejrtrækningsbesvær. Det kan være svært for børn. Det samme gælder for eksempel også voksne, der har en mental svækkelse. Hvis man for eksempel har en pårørende med demens, så skal man heller ikke have mundbind på, fordi det kan være svært at styre det. Og så er det klart, at der er nogen, der har sygdomme, hvor man for eksempel har svært ved at trække vejret, hvis man har svær lungesygdom eller svær astma. Det kan jo også måske gælde nogle af eleverne på et gymnasium. Så kan langt de fleste med f.eks. astma, de kan faktisk godt trække vejret igennem sådan et godt engangsmundbind, så er det, vi vil anbefale. Men hvis man virkelig har vejrtrækningsbesvær, så kan man jo prøve visiret, så der er nogle alternativer. Og så er der også nogle mennesker, der, som jeg sagde før, hvis de har noget med ansigtet eller huden, som gør, at de simpelthen ikke kan bære det. Og der er nogen, der får kvælningsfornemmelser af at have en mundbind eller et visir på, og så er man selvfølgelig også optaget. Og der er også nogle andre situationer, hvis man har en pårørende, som skal mundaflæse, så dur det jo heller ikke med et mundbind. Så der er sådan en lang række kategorier, hvor er det okay ikke at bruge et mundbind. Og derfor er det også vigtigt, at man ikke udskammer dem, der ikke har mundbind på, men ligesom respekterer det. Men det har mere noget at gøre med, hvordan engangsmundbindet er konstrueret. Altså de materialer, der er, når det først er blevet vådt, har det så den samme styrke. Så det er ikke det, vi anbefaler, fordi de er simpelthen konstrueret til det. Deraf navnet engangsmundbind. Men man kan godt lige, altså lad os sige, man skal ind i en forretning, tager man engangsmundbindet på, og man er ude igen efter 2 minutter, så er det sådan set okay at tage det af, lige lægge det ned i en plastikpose og bruge det til næste besøg. Men hvis man har gået med det længere tid, hvis det er blevet fugtigt, så skal det altså smides ud. Nyt engangsmundbind. Altså, jeg prøver virkelig at holde fast i elastikkerne af og på. Man kan godt lige selvfølgelig lige rette den lidt til det, og man skal helst ikke røre her og sådan noget. Og det er jo fordi, og den gode stil, hvis man virkelig vil gøre det, det er, fordi jeg ligesom har håndsprit på. Man skal ikke gå ned på håndsprit. Så skal man sådan set spritte sine hænder af, før man tager det på. Spritten, den skal man ligesom køre på i sådan cirka 30 sekunder, indtil hænderne er tørre. Det kunne jo være, at jeg lige havde rørt noget, som nogle andre havde rørt. Og så rører jeg det mundbind, og så for at beskytte mig selv, så før jeg tager det på, så er det altså en god idé med håndsprit, ikke? Og det samme, når man tager det af, for at beskytte den anden. Og så ellers holde fast i elastikkerne, så er man rimelig homosafe. Og det er den farvede side, der skal ud af. Langt de fleste af dem er sådan den her lyseblå farve, men der er også nogle, der er grønne, og jeg har set nogle enkelte, der sådan er lyserøde eller lavendel farvede, ikke? Det er altid den farvede side, der skal ud af, og den hvide side, der skal ind af. Og det har igen noget med, hvordan det er konstrueret. Den hvide er lidt mere sugende, og den blå er lidt mere sådan vandafvisende. Så den blå er sådan i virkeligheden, hvis der er nogle andre, der hoster på dig, så beskytter den blå. Jo, ja. Altså det er næsebøjlen. Det opfatter de fleste. Det siger ligesom sig selv. Der er en opad og en nedad. Hvis man kommer til at tage den på med den forkerte side ud af, så beskytter den stadigvæk. Det er altså ikke fordi, det er helt, helt forkert. Hvis man er kommet til at gå med den forkerte side ud af i 4 timer, så kan man ikke være bange for, at man ikke har været beskyttet. Jeg tror, det er vigtigt at sige, at mundbindet er ikke en perfekt beskyttelse.
når vi ligesom tager yderligere krav om mundbind ind, så er det fordi smittetrykket er steget, og vi gerne vil lægge et ekstra lag beskyttelse på i forhold til smitteforbyggelse. Det er ikke for at erstatte noget andet, så vi skal stadigvæk holde afstand, vi skal stadigvæk spritte hænder, og så vi skal stadigvæk mødes med så få som muligt. Mundbindet, det giver et ekstra lag beskyttelse. Men det er ikke, mundbindet forhindrer ikke, at vi smitter. Man kan sige det på den måde, at hvis vi står meget tæt på hinanden, så er der stor risiko for, at du smitter mig, eller jeg smitter dig, hvis en af os er smittet. Hvis vi så holder 1 meters afstand, så falder den risiko med ca. 80%. Hvis vi holder længere afstand, så falder den måske til 90%. Så afstanden, og hvis endnu længere, så falder den til 100%. Så afstanden er enormt vigtig. Men mundbindet giver lige 40%, så knap det halve. Sådan. Der er lidt forskellige måder at få mundbind og så videre. Ikke? Giver knap det halve afstanden. Hvis man lægger den oveni, så giver den altså lige et hak ekstra. Så det er derfor, vi tager den ind. Men den kan ikke forhindre, at epidemien udvikler sig yderligere. Og vi har jo set mange lande, f.eks. Hongkong og Singapore, er nok nogle gode eksempler. De har brugt mundbind også før corona. Der er mange og 100 år, har man gået med mundbind i de lande. Men alligevel så udvikler epidemien så også der. Så det er ikke en perfekt beskyttelse. Og det er ligesom det, vi siger, der er altså noget, der tyder på, at det her det giver altså noget ekstra. Nogle af dem er måske lige så høje, nogle af dem er 80%, nogle af dem er måske kun 60%. Så der er lidt mere usikkerhed med dem. Men vi anbefaler stadigvæk stofmundbind, fordi et rigtig godt stofmundbind er altså bedre end ingenting. Og det er det, der er det vigtige pointe det her. Til stikkerne, så er der på med dem. Og sådan en, den kan man gå med op til en 4 timers tid, eller hvis det bliver fugtigt, og så skal man smide den væk. Det er derfor, det hedder engangsmundbind. Så der er sådan en lang række kategorier, hvor er det okay ikke at bruge et mundbind. Og derfor er det også vigtigt, at man ikke udskammer dem, der ikke har mundbind på, men ligesom respekterer det. Men det har mere noget at gøre med, hvordan indgangsmundbindet er konstrueret. Altså de materialer, der er, når det først er blevet vådt, har det så den samme styrke. Så det er ikke det, vi anbefaler, fordi de er simpelthen konstrueret til det. Det er navnet indgangsmundbind. Men man kan godt lige, altså lad os sige, at man skal ind i en forretning, tager man indgangsmundbindet på, man er ude igen efter 2 minutter. Så er det sådan set okay at tage det af, lige lægge det ned i en plastikpose og bruge det til næste besøg. Hvis man har gået med det længere tid, hvis det bliver fugtigt, så skal det altså smides ud i nyt engangsmund. Altså, vi ser, jeg prøver virkelig at holde fast i elastikkerne af og på. Man kan godt lige selvfølgelig lige rette den lidt til det, ikke? Man skal helst ikke røre her og sådan noget. Og det er jo fordi, og den gode stil, hvis man virkelig vil gøre det, det er derfor, jeg ligesom har håndspritten på. Man skal ikke gå ned på håndsprit. Så skal man sådan set spritte sine hænder af, før man tager det på. Og det er den farvede side, der skal ud af. Langt de fleste af dem er sådan den her lyseblå farve, men der er også nogle, der er grønne, og jeg har set nogle enkelte, der sådan er lyserøde eller lavendel farvede. Det er altid den farvede side, der skal ud af, og den hvide side, der skal ind af. Og det har igen noget med, hvordan det er konstrueret. Den hvide er lidt mere sugende, og den blå er lidt mere sådan vandafvisende. Så den blå er sådan i virkeligheden, hvis der er nogle andre, der poster på dig, så beskytter den blå. Spritten skal man ligesom køre på i sådan cirka 30 sekunder, indtil hænderne er tørre. Det kunne være, at jeg lige havde rørt noget, som nogle andre havde rørt. Og så rører jeg det mundbind, og så for at beskytte mig selv, så før jeg tager det på, så er det altså en god idé med håndsprit. Ikke?
og det samme, når man tager det af for at beskytte den anden. Og så ellers holde fast i elastikkerne, så er man rimelig home safe.